Velkommen til en snak om alt og ingenting. Det jeg gerne vil lave her, det er, at jeg vil snakke om alt og ingenting. Det fungerer på den her måde, at jeg har min spand, hvor der ligger emner nede i. Det er ikke for at tage op. Trækker det ned. Og så får vi kigge. Det er så musik. Det så går ud på, det er, at jeg vil fortælle jer i løbet af 2, 3, 4, 5 minutter alt hvad jeg ved om det emne, der bliver trukket. Det er selvfølgelig klart, at det er ikke sikkert, det er sandt det hele jeg siger. Det kan godt være noget af det er løgn. I kan godt lære noget, måske, hvis I er heldige. Men det er sådan, det skal være. Det der er ideen med det her, det er, at det skal være sjovt og underholdende. Og jeg vil prøve så vidt muligt at lave en film i ugen. Og jeg regner med, at den bliver publiceret om onsdag aften. Så er ideen så, at i kommentarfeltet under filmen på Facebook, der kan I skrive en idé til ugens næste emne. Jeg trækker så et af jeres emner ud og skriver en seddel og putter i bøtten. Så det kan være, at jeg trækker jeres emne. Det kan være, at jeg trækker et af mine emner. Det kan være, at jeg trækker noget helt tredje. En gang imellem kan det også være, at jeg har en gæst med til at fortælle, hvad de ved. Så håber jeg bare, at vi ses, og vi får nogle hyggelige timer. Og jeg kommer med den første video til jer på onsdag. Vi ses. Hej.